Velkommen til ugens energi, som er trukket på uge 35. Jeg har trukket 3 kort til den kommende uge, og de fortæller en ret tydelig historie sammen. Og for at du lige kan se, hvad for et kortsæt jeg har brugt, så har jeg brugt det her, som er min favorit lige for tiden. Angel Wisdom Tarot. Og jeg synes simpelthen, at det er et flot kortsæt, og at det giver virkelig nogle gode tolkninger. Nå, men jeg har trukket 3 kort til den kommende uge, og de fortæller faktisk en ret tydelig historie sammen. Det første kort er det her, og det hedder Renevalg i det her kortsæt, og i traditionelt, der svarer det til dommen. Og jeg har lige taget et med af dommen også. Og dommen her handler om erkendelse. Om at se noget bliver lidt klarere, end man måske har gjort før. Det kan også være et kort, der peger på, at der er noget, som vi egentlig godt har vidst et stykke tid, men som vi måske ikke helt har taget alvorligt endnu. Men det behøver jo så ikke at betyde, at hele livet skal laves om. Det kan bare være den der fornemmelse af, at det her, det føles ikke helt som før. Dommen kan også handle om at se tilbage. Ikke for at blive hængende i fortiden, men for at opdage, hvad det er, vi har lært, og hvor vi ikke længere behøver at tage med videre. Så allerede her, der synes jeg, at der ligger en invitation til at være lidt mere ærlig over for sig selv i den kommende uge. Ikke nødvendigvis handle endnu, men se. Det næste kort, jeg har trukket, det er det her kort, som hedder Sværdenes Page. Og det her, det passer faktisk rigtig godt efter dommen, fordi når noget begynder at blive tydeligt, så begynder vi ofte at undersøge det. Og ham her på det kort her, han er nysgerrig, og han vil forstå alting. Han stiller spørgsmål, og så ser han efter, om der er noget, som han har overset. Så er han også grundig. Men her ligger også en lille advarsel. Fordi at vi kan komme til at tænke så meget over det, som vi har opdaget, at vi mister kontakten til det første, som vi egentlig registrerede. Så jeg synes, at Sværdenes Page her siger, vær nysgerrig, men lad være med at tænke det ihjel. Læg mærke til det først. Undersøg det bagefter. Og så kommer det sidste kort. Det sidste kort her, det er Magikeren, og Magikeren er et handlingskort. Ikke på den måde, at du skal styre det ud og lave alt om, men Magikeren handler meget om at bruge det, som du allerede har. Han står ikke og venter på, at der kommer noget udefra og redder situationen. Han ser på det, der allerede ligger foran ham, og spørger, hvad kan jeg gøre med det her? Og som du måske godt kan se på kortet her, så har han altså ret mange redskaber til at finde ud af, at hvad kan jeg gøre med det her? Og det synes jeg faktisk er ret vigtigt i den her uge. For nogle gange så tror vi, at vi mangler noget, før vi kan komme videre. Men måske handler det om at bruge det, som vi allerede ved. Når det er, at jeg ser på de her 3 kort sammen, så synes jeg, at de fortæller om en uge, hvor noget godt kan begynde at flytte sig ind i, før at det nødvendigt kan ses udenpå. Dommen siger, se det. Sværdets Page siger, undersøg det. Og Magikeren siger, brug det. Så jeg ser ikke nødvendigvis uge 35 som en uge med store beslutninger. Men jeg ser det mere som en uge, hvor vi kan blive lidt mere opmærksom på det, som allerede er ved at ændre sig.
måske opdager, at vi har mere indflydelse på retningen, end hvad vi først troede på. Du behøver jo ikke at kende hele vejen, og du behøver heller ikke at have svaret klar. Men hvis noget begynder at stå tydeligere for dig i løbet af ugen, så prøv at lade være med straks at skubbe det væk. Men se på det. Vær nysgerrig på det. Og så mærk efter, om det faktisk er noget, du har lyst til at gøre anderledes. Og det passer jo rigtig fint til sjælens næste kapitel. Sjælens næste kapitel, det er et 6 ugers forløb til dig, som kan mærke, at noget ikke længere passer helt, men som ikke nødvendigvis ved nu, hvad det er, der skal komme i stedet. Vi starter den 7. september, og du kan læse meget mere via linket under videoen. Og har du et spørgsmål med ind i uge 35, så kunne det jo være, hvad får jeg øje på i denne uge, som er værd at tage alvorligt. Du behøver ikke svare på det nu, men tag spørgsmålet med dig. Vi ses igen i næste uge.